Hej, Oliver her desværre ikke, men Robin er her jo. Nu vil vi gerne gå op og se på nogle mennesker, der sover. Vi har haft en lang nat, og jeg er stadig vågen, men de andre de ligger og sover. Men nu skal vi være stille. Ligger og sover. Se. Det var de mennesker, der lå og sov. Alt for i dag. Hej.